tredje stadium af intetsigende indledning til de umiddelbare erotiske stadier, eller det musikalsk erotiske af Søren Kierkegaard. Tredje, dette stadium er betegnet med Don Juan. Her er jeg ikke som ved det foregående i det tilfælde, at måtte udsondre en enkelt del af en opera. Her gælder det ikke om at adskille, men at sammenfatte, da den hele opera væsentligt er et udtryk for ideen, og med undtagelse af et par enkelte numre væsentligt hviler i denne med dramatisk nødvendighed. Graviterer til denne som til sit centrum. Man ved, vil derfor her atter have lejlighed til at se, i hvilken betydning jeg kan kalde de foregående stadier ved dette navn, når jeg kalder det tredje stadium Don Juan. Tidligere har jeg allerede erindret om, at de ikke have nogen særlig eksistens. Og når man går ud fra dette tredje stadium, der egentlig er det hele stadium, så kan man ikke så godt betragte dem som ensidige abstraktioner eller forløbige anticipationer, men snarere som anelser om Don Juan, kun at det dog bestandigt bliver tilbage, der berettiger mig nogenlunde til at bruge det udtryk stadium, at de er ensidige anelser, at hver af dem kun aner en side. Modsigelsen på det første stadium lå i, at atroen ingen genstand kunne få, men uden at have atroet, var i besiddelse af sin genstand, og derfor ikke kunne komme til at atro. På det andet stadium viser genstanden sig i sin mangfoldighed, men i det atroen i denne mangfoldighed søger sin genstand, har den dog i dybere forstand ingen genstand. Den er endnu ikke bestemt som atro. I Don Juan derimod er atroen absolut bestemt som atro, er i intensiv og ekstensiv forstand den umiddelbare enhed af de tvende foregående stadier. Det første stadium atroet idealt det ene, det andet atroet det enkelte under bestemmelsen af det mangfoldige. Det tredje stadium er enheden heraf. Atroen har i det enkelte sin absolute genstand, den atroer det enkelte absolut. Her i ligger det forføreriske, hvorom vi siden skulle tale. Atroen er derfor på dette stadium absolut sund, sejrrig, triumferende, uimodståelig og dæmonisk. Man må derfor naturligt ikke overse, at her ikke er talen om atroen i et enkelt individ, men om atroen som princip, åndelig bestemmet som det, ånden udelukker. Dette er den sanselige genialitets idé. Således som vi også ovenfor have antydet den. Udtrykket for denne idé er Don Juan. Og udtrykket for Don Juan er igen ene og alene musik. Det er især disse to betragtninger, der ideeligt fra forskellige sider i det følgende vil blive fremhævet, hvorved der til lige indirekte vil føres beviset for denne operas klassiske betydning. For imidlertid at gøre det lettere for læseren at vedligeholde oversigten ved at søge at samle de adspredte betragtninger under enkelte punkter. At sige noget enkelt om denne musik er ikke min hensigt, og især skal jeg med alle gode ånders bistand vogte mig for at sammenskrække en mængde intetsigende med noget larmende prædikater eller i lingvistisk gejlhed at forråde sprogets impotens og det så meget mere, da jeg ikke anser det for en ufuldkommenhed hos sproget, men for en høj potens, men derfor og er desto villigere til at anerkende musikken inden for sin grænse. Det, jeg derimod vil, er dels at belyse ideen fra så mange sider som muligt, og dennes forhold til sproget, og derved bestandig mere og mere bespænde det territorium, hvor musikken har hjemme, ligesom ængste den til at bryde frem. Uden at jeg dog kan sige mere om den, i det den lader sig høre ind. Hør!
Jeg mener dermed at have ville gøre det højeste, som æstetikken er i stand til at gøre, om det skal lykkes mig, er en anden sag. Kun på et enkelt sted vil et prædikat som et stikbrev angive den signalement. Uden at jeg derfor skal glemme eller tillade læseren at glemme, at den, der har et stikbrev i hånden, derfor ingenlunde har pågrebet den, på hvem det lyder. Også operaens hele anlæg, dens indre bygning, vil på sit sted blive genstand for særskilt omtale. Men er der igen således, at jeg ikke indlader mig på at råbe højt for to? Åh, bravo! Svære nok godt blitz bravissimo! Men kun bestandigt frister det musikalske frem, og dermed mener at have villet gøre det højeste, man i ren æstetisk forstand formår at gøre ved det musikalske. Det jeg altså vil give, er ikke en fortløbende kommentar til musikken, der dog væsentligt ikke kan indeholde andet end subjektive tilfældigheder og idiosynkrasier, og kun kan henvende sig til noget tilsvarende hos læseren. Selv en så smagfuld og så refleksionsrig i sit udtryk som mangfoldig kommentator som Dr. Hoto, har dog ikke kunnet undgå på den ene side, at hans fortolkning udarter til ordgyderi, der skal danne vederlag for Mozarts tonerigdom, eller lyder som en mat efterklang, et blægt aftryk af Mozarts fuldtonige, yppige frodighed. På den anden side, at Don Juan snart bliver mere end han er i operaen, bliver et reflekterende individ snart bliver mindre. Det sidste har naturligvis sin grund i, at det dybe, absolute point i Don Juan er undgået Hoto. For ham er Don Juan dog kun den bedste opera, den er ikke kvalitativt forskellig fra alle andre operaer. Men når man ikke har indset dette med det spekulative øjes allestedsnærværende sikkerhed, så kan man ikke tale ved værdeligen eller retteligen om Don Juan, om man end, hvis man havde indset det, var i stand til at tale langt herligere og rigere og frem for alt sandere derom, end den, der her våger sig til at føre ordet. Derimod vil jeg bestandig opspore det musikalske ud af ideen, situationen osv., udlytte det, og når jeg da har bragt læseren til at blive i den grad musikalsk receptiv, at han synes at høre musikken, skønt han intet høre, da har jeg fuldkommet min opgave. Da forstår jeg, da siger jeg til læseren som til mig selv, hør. I venlige genier, som beskytter al uskyldig kærlighed, til æder befaler jeg mit hele sind, bevogter i de arbejdende tanker, at de må finde genstanden værdige, danner i min, at de må findes genstanden værdige, danner i min sjæl til et velklingende instrument, lader i veltalenhedens milde luftninge ile hen over den, sender i frugtbare stemningers videre kvælelse og velsignelse. I retfærdige ånder, I som holder vagt ved grænseskælden i skønhedens rige, vogter på mig, at jeg ikke i forvirret begejstring og blind iver for at gøre Don Juan til alt, gør den uret, forklejner den, gør den til noget andet, end hvad den virkelig er, hvilket er det højeste. I stærke ånder, der vide at gribe menneskets hjerte, står mig bi, at jeg må fange læseren, ikke i lidenskabens garn eller veltalenhedens ranker, men i overbevisningens evige sandhed.